Hej piger. Jamen, i dag er det den 30. og klokken den er sådan cirka 11:30, 3:30 hos jer. Og jeg har lige lavet lidt om på min stue. Det gjorde jeg faktisk i går. Men det var sådan, så jeg kunne sidde og arbejde ved et skrivebord, mens jeg så også kunne se fjernsyn. Og så kunne jeg sidde her i min lænestol samtidig. Og så kunne jeg kigge ud af vinduet. Men det, der er interessant i dag, det er, at det simpelthen er så dårligt vejr. Man kan næsten ikke se noget ud nogen steder. Jeg prøver at se herude på den anden side her. Og jeg tror ikke, der har været fly her i 4 dage. Og jeg ved i hvert fald, der er noget panik, fordi der er nogen, de kan simpelthen ikke komme fra den her by af. De skal jo hjem til Nuuk efter deres jul her i den her by her. Der er jo også nogen, der skal videre til Danmark. Så de er strandet. Jeg ved, der var et enkelt fly til Nuuk, hvor der kun var 12 pladser på. Og det var i går, det fløj. Og det fløj kun fra Nuuk og hertil. Og så ligger det så stille ude i lufthavnen nu. Så jeg har det godt. Jeg havde bare lige brug for at sende en hilsen til jer, så jeg kunne se, hvordan jeg boede. Så i min nye stue her. Sådan her. Kan I have det godt? Vi ses. Hej.